Jeg hedder Simon Dyr. Jeg er landsformand for Radikal Ungdom. I Radikal Ungdom der går vi ind for tre politiske mærkesager op til det kommende valg, hvor vi synes, det er ekstremt vigtigt, at Radikale Venstre får maksimal politisk indflydelse på et nyt flertal i Danmark. Uddannelse. Altså, sagen er jo den, at under VKO, så har man sparet på uddannelse, og man har ikke formået at sætte de rigtige prioriteter, helt fra folkeskolen op til universitetsniveau. Det folder sig sådan, så i folk på folkeskoleniveau, der har man lavet 10 års uddannelsespolitik på folkeskolen, bygget på mistillid, bureaukrati, og hvor man ikke har set resultaterne forbedre sig markant. Det skal vi gøre noget ved. På de mellemlange uddannelser og på de videregående uddannelser, der har vi også kunne se, at på en læreruddannelse i dag, så er det sådan, at man kan sidde og have måske 8 timer om ugen. Man kan gå på en universitetsuddannelse, hvor man har også 8 timer om ugen, og det skal vi simpelthen gøre op med. Vi skal som unge kunne sætte et krav om, at vi vil have et fuldtidsstudie, uanset hvilken studie vi går på, men det kræver ressourcer, og det er derfor i Radikal Ungdom, vi går ind for, at man bruger mange flere penge i det danske samfund på uddannelse. Hvorfor ikke 2% af BNP? Hvorfor ikke 5% af BNP i forhold til den 1%, vi bruger nu? Et andet område, som er ekstremt vigtigt for os, det er udlændingeområdet. Vi har kunnet se 10 års VKO-politik bygget på, at man har mistillid til mennesker, at man har gjort det så svært at komme til det her land for at kunne bidrage til vores samfund, og hvor vi egentlig siger til dem, som kommer ind i landet, i øvrigt, du er ikke velkommen, og vi vil egentlig gerne have, at du rejser hjem, hvis du ikke lader dig indordne fuldstændig under den danske kultur, og hvis du ikke lærer det danske sprog inden for meget kort tid. Det synes vi skal gøre op med, og det er forkert. Det valg, vi står for, det er ekstremt vigtigt, og det er derfor, at jeg blandt andet er meget engageret i politik. Jeg er radikal, jeg er ung radikal, fordi jeg tror på, at man skal gå til at løse problemerne uden at bare tage dilemmeløsninger, uden populisme og uden egentlig at ikke sætte sig ordentligt ind i tingene. Og det er derfor, at vi i Radikal Ungdom, vi altid går til roden af problemet. Vi går altid ned og ser på, okay, hvordan ser den politiske problemstilling ud for og imod, og så går vi egentlig ned i spørgsmålene, og så tager vi stilling derefter. På baggrund af, at vi tror ikke på de nemme løsninger, og vi tror ikke på populisme. Hvordan ser I den danske velfærdsstat i fremtiden? Der er rigtig mange muligheder for den danske velfærdsstat i fremtiden. Men lad mig sige, hvad vi ikke vil. Jeg tror ikke på, at i en velfærdsstat som Danmark fremadrettet skal have råd til at give universelle velfærdsydelser, som f.eks. børnepenge, til alle i det her samfund her. Jeg tror på et velfærdssamfund, hvor man stadigvæk har de kerneydelser, som hedder for eksempel sundhed, og som hedder den understøttelse, man har, når man bliver arbejdsløs, og uddannelse. Det vil sige, at hvis nu at vi formår at prioritere pengene rigtigt, så er der også penge til dem, der trænger i vores velfærdssamfund. Jeg ser rigtig mange muligheder i et større samspil mellem det private og det offentlige. For eksempel så har man gjort det i Sverige, at man har fået rigtig mange private virksomheder, som faktisk går ind på det offentlige velfærdsmarked og er med til at løfte de udfordringer, vi står overfor. Så jeg tror på, at hvis man laver et velfærdssamfund, som både tager hånd om de svage, som prioriterer pengene rigtigt, specielt på sundhed og uddannelse, men samtidig også lader det private spille meget mere ind i det offentlige, så tror jeg, at man kan få et meget bedre velfærdssamfund i fremtiden. Hvordan ønsker I uddannelsessystemet i fremtiden? Uddannelse, det er det vigtigste. Det er den vigtigste ressource for Danmark, og det er det, der er det vigtigste, vi skal leve af i fremtiden. I RU, der går vi ind for, at man skal have et fuldtidsstudie på en lang videregående uddannelse eller en videregående uddannelse. Det er simpelthen ikke godt nok, at vi sidder på uddannelsesinstitutioner i Danmark i dag, for eksempel på en læreruddannelse eller på et humaniorastudie, hvor du kun har mellem 4 til 8, måske 12 timer om ugen. Det er simpelthen ikke godt nok. Det må vi gøre op med. Og derfor så går vi ind for, at man bruger mange flere ressourcer i det danske samfund på at prioritere på uddannelse. Derudover så skal der selvfølgelig være plads og rum til fri udfoldelse i uddannelsessystemet. Så vi går ind for i RU, at selvfølgelig skal man have mulighed for at tage et sabbatår. Selvfølgelig skal man have mulighed for at tage på efterskole. Og det er også derfor, at med de stigende priser, der er på efterskoler, det vil vi gøre op med. Og selvfølgelig går vi ind for, at man stadigvæk skal bibeholde SU'en. Ikke som den er i dag, fordi vi går ind for, at SU'en til hjemmeboende, for dem, der ikke har brug for den, den selvfølgelig ikke skal gives. Fordi SU til hjemmeboende, for dem, der ikke har brug for dem, det er jo lommepenge fra staten. Og det mener vi bestemt ikke, at der skal være mulighed for i fremtiden. Hvilken forandring ser I, ønsker I, kunne komme i det danske samfund?
der er brug for rigtig mange forandringer i det danske samfund. Der er simpelthen brug for, at vi gør op med den nuværende politik, som VKO de har ført. Blandt andet så synes vi, at en af de steder, hvor det er meget vigtigt, at Danmark prioriterer, det er på det grønne område, det er på klimaområdet. Det er ekstremt vigtigt, at vi gør op med den store del af privatbilisme, vi har i Danmark, på bekostning af den kollektive trafik. Så en af de store forandringer, vi gerne ser i Radikal Ungdom, det er, at man satser benhårdt på at udbygge den kollektive trafik, og man i mindre grad udbygger motorveje til privatbilisme. For eksempel så mener vi, at den betalingsring, som der foreslås, at man skal have omkring København, det er en rigtig god idé, fordi at vi går ind for, at man får privatbilismen så langt ud af storebyerne som muligt, sådan så at man bruger det offentlige eller tager cyklen for eksempel i stedet for. Vi har også brug for, at vi satser benhårdt på at få en anden form for privatbilisme, for eksempel elbiler. Vi har brug for, at det skal være muligt, at man kan lade sin elbil op stort set over det hele, sådan så man kan køre i sin elbil, tage sin cykel eller tage kollektiv offentlig transport frem for privatbilisme, som forurener. Hvad ser I som fremtidens energikilde? Fremtidens energikilde, de er mange. Men det vi skal gøre op med, det er, at vi skal bruge mindre fossile brændstoffer. Vi skal være med til at forurene mindre. Det skal man både som stat, det skal man som virksomhed, men det skal man også som borger. Og det er derfor, vi tror på, at hvis man laver en smart løsning, hvor man for eksempel kan genbruge i meget højere grad, hvor vi bruger den affald og det skrald, vi egentlig producerer, i meget høj grad til at producere el og til at producere varme gennem en udbygning af fjernvarmenettet. Det tror vi er en rigtig god idé. Fremtidens energikilder er mange. Det er både at satse på biomasse, det er at satse på vindenergi, og det er at satse på grøn kollektiv offentlig transport, som ikke forurener. Og det er at satse på elbiler, og det er at satse på cyklisme. Så fremtidens energikilder, de er rigtig mange. Men energien i det politiske system skal selvfølgelig ligges i, hvor det er, at der er bæredygtighed, og hvor vi forurener mindst. Og det er gennem cyklisme, det er gennem offentlig kollektiv transport, som ikke forurener, og det er gennem, at vi tager et større ansvar i egentlig at være med til at forurene mindre. Har den unge generation i dag mistet den politiske kampgejst? Nej, den unge generation har på ingen måde tabt den politiske kampgejst. Undersøgelser viser jo i dag, at vi unge, vi er faktisk mere politisk aktive, end vores forældre var i 60'er generationen og 70'er generationen. Fordi i dag, der engagerer vi os til demonstrationer. Vi er frivillige i organisationer. Vi bruger sociale medier som Facebook til at debattere rigtig meget med hinanden og mod hinanden. Så nej, vi har ikke tabt en politisk kampgejst på ingen måde. Men vi er ved at tabe det demokratiske sindelag, der hedder at stemme. Og det er derfor, at det er ekstremt vigtigt, at også de unge mennesker specielt går ned til stemmeurnerne, når der er folketingsvalg, og stemmer. Og man stemmer på et parti på højre eller venstrefløjen, eller man stemmer blankt, det er sådan set fuldstændig ligegyldigt. Men det er ekstremt vigtigt, at vi unge, alle som en, går ned og afgiver vores stemme, hvis vi er over 18 år til det kommende folketingsvalg. Hvordan forholder I jer til 24-årsreglen? 24-årsreglen, det er en regel, som Radikal Ungdom, Radikale Venstre, altid har været imod, lige fra den blev indført. Vi tror simpelthen ikke på, at man kan reducere tvangsægteskaber, og man kan reducere folks mulighed for kærlighed ved at blot lave en 24-årsregel, som er gældende for alle. Lad os se på virkeligheden i dag. I dag der har man foreslået et pointsystem, som man har gennemført, og man har gennemført en 24-årsregel, som begrænser folks mulighed for at gifte sig med hinanden, begrænser folks mulighed for at være sammen med den, man holder af i vores samfund. Vi har simpelthen mistet overblikket. Vi har mistet overblikket i det danske politiske system. Derfor så er der brug for, at man gør op med regler, som ikke virker. 24-årsreglen har begrænset tvangsægteskaber. Ja, det vil jeg give højrefløjen ret i. Men der er mange andre muligheder, hvorved at man kan reducere tvangsægteskaber gennem andre socialpolitiske redskaber. Det vil sige, at 24-årsreglen i dag, den rammer mange flere mennesker, end vi har brug for. Den rammer for eksempel dem, som gerne vil have deres ægtefælle til Danmark, som er mellem 18 og 24, fra Argentina, fra USA, fra Australien. Men det er ikke muligt i det Danmark, vi lever i dag, fordi vi har haft VKO, som har indført en 24-årsregel. Den skal vi simpelthen gøre op med, og vi ser gerne 24-årsreglen afskaffet hele dagen i morgen. Hvorfor skal vælgerne stemme på jer?
Man skal selvfølgelig stemme radikalt på liste B, hvis man gerne vil være med til at skabe fremskridt og forandring i det her samfund. Vi står for den situation, at vi har en højrefløj og en venstrefløj, som nærmest stort set er enige på retspolitikken og på udlændingepolitikken. To steder, hvor vi gerne ser en anden vej. Vi står for den situation, at vi har en venstrefløj, som har fremlagt en knaldrød økonomisk politik, som ikke er en rigtig vej for Danmark. Derfor så skal man stemme på liste B, Radikale Venstre, hvis man gerne vil forandring i det her samfund her. Det er ekstremt vigtigt, at vi får et samfund, som bygger på tillid, som bygger på mangfoldighed og bygger på, at vi tror, at der er meget bedre løsninger for det danske samfund, blandt andet også på klimaområdet. Derfor så skal man stemme på Radikale Venstre, liste B, fordi der er brug for et progressivt, der er brug for et stærkt midterparti, der kan holde både venstrefløjen og højrefløjen i dansk politik i ørerne.